Schapholm, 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 du er den dejligste ferie. Ja, det er det. Det er nemlig der, vi skal over. Fordi i en ny dansk animationsfilm, så er Bornholm blevet til et muslimsk ferieparadis. Mm-hmm. Købt af og ejet af en oliesheik, der hedder Erkan Musk. Ja. Ja, hvis man tænker på en anden Musk, så er det nok ikke helt tilfældigt. Nej. Og der er mange ting, der ikke er helt tilfældige i Schapholm-filmen, der er lavet af satirekollektivet Shishis, eller Gigis. Jeg siger Gigis, så siger du Shishis. Ja, ja. Så er vi dækket ind, så vi siger det på hver vores måde. Med mindre det er Gigi. Ja, det. Så har vi også sagt det. Ja, og det er jo dem, der har stået bag, altså selvfølgelig Blokholm. Deres første Blokholm, animationsfilm. Ja, den første biograffilm. Ja. Så har de lavet 100 problemer, som ligger inde på DRTV nu, og de har jo lavet et hav af små film og radioprogrammer til B3 og sådan, ikke? Ting, der ligger på YouTube, ja. Man kan tjekke ud. Det er sådan et kunstnerkollektiv, kan man godt kalde det, af en vennegruppe, som har kendt hinanden for mange udkommende i mange år, og som er gået sammen om det her. Så laver de sådan nogle meget satiriske historier. Det gjorde de jo også med Blokhavn, hvor vi møder de her fem venner. Mm-hmm. Skulle vi se Hassan og Ali og Ahmed. Ja, og Abdi. Abdi og Musti. Ja, de her fem venner. Og som vi mødte, da vi var ved at blive færdige med deres skole. Og det er også dem, vi møder igen her i Schapholm. Og så har de så David, eller Davito, som er deres danske ven, der rigtig gerne vil sådan være etnisk minoritet. Ja. Ja. Så han klæder sig ud som anden gætter. Og taler lidt sådan, ikke? Ja. Tjø, tjø, tjø. Og det er ret sjovt, og det er det, de kan, synes jeg, Kies. Det er jo den der satire. Og jeg kan huske, i min kritik af Blokhavn, der var lidt efter dem, for jeg synes, at de kunne godt gå længere ud. Altså ture gå længere ud i satiren, ikke? Fordi det her i animation, der kan du i virkeligheden alt, ikke? Og det synes jeg, de virkelig har gjort. Det er ikke fordi, at jeg tror på det, fordi jeg sagde det dengang. Men de har de virkelig gjort. Yeah. Altså de har i hvert fald ture mere, synes jeg. Den her gang i Schapholm. Ja, og de fem drenge, de går jo rundt i Blokhavn, som er Københavns alter ego. Og de er skide trætte af Danmark, fordi at uanset hvor de går og står, så møder de den her hygge-racisme. Og deres danske ven David, eller Davito, han kan simpelthen ikke sætte sig ind i, hvad det er, der møder dem. Han kommer hurtigere på listen og får lejlighed i boligselskabet. Han kommer ind på natklubberne. Og de andre ikke må komme med. Ja, alting kommer ligesom nemmere til ham, og han kan simpelthen ikke forstå det der med, at tingene er anderledes, når man ikke er hvid som udgangspunkt. Så derfor, da Erkan Musk han ligesom tilbyder alle shababs eller muslimer at tage til Bornholm, som så bliver til Schapholm, så synes drengene jo, at det er herre fedt, altså, fordi så kan de endelig komme derover og ikke være dem, der er uden for fællesskabet. Så er de pludselig majoriteten. Præcis. Og så er det de etnisk hvide danskere, der er minoriteten lige pludselig. Ikke? Fordi de oprindelige bornholmer, de blev sendt ind til fastlandet og også udstøttet derinde. Så hele verden bliver vendt på hovedet her i Schapholm. Og det er ret sjovt tænkt. Det er virkelig sjovt. Og uden for alt det her, så er der jo så politikeren Pia Støjmund, som er sådan en skøn sammentrækning af tre ja. Kvindelige politikere. Man kan selv sidde og fundere sig lidt til, hvem de hvem er. Kunne det måtte være? og hun sidder jo så ligesom måske og trækker i nogle tråde, og synes egentlig også, at det er en super god idé, at Bornholm faktisk bare bliver sådan en ø, hvor man kan sende alle dem, man ikke gider at beskæftige sig med i Danmark over til. Så er de ligesom isoleret derovre. Ja. Men så går der selvfølgelig skår i paradiset, fordi det der med at leve under nogle forhold, som bliver mere og mere diktatoriske også. Der er flere og flere regler over på Schapholm og sådan noget. Så begynder de jo også at skændes indbyrdes alle muslimerne. Altså, så det der med, at de finder jo også ud af, at det der med, at altså, det er ikke et vilkår, at mennesker altid kan enes. Det er nærmere et vilkår, at vi ikke kan enes. Så uanset om det er danskerne mod de etniske minoriteter, jamen, når vi så har samlet alle muslimerne, jamen, så
kommer de op og skændes indbyrdes. Og det samme gør danskerne, fordi de har, tilhører også fraktioner. Så det er jo en film om fællesskaber, og om også at, altså, at sige, jamen det er et vilkår, at vi er forskellige, og det er et vilkår, at vi har forskellige holdninger, og det bliver vi nødt til at sameksistere med, simpelthen. Ja, fordi under satiren, som selvfølgelig er en kritik af noget vist racistiske holdninger, så er der jo også en kærlighed. Det er jo gjort med sådan en kærlig ånd i forhold til Danmark og alt, hvad der er dansk, og til lige præcis vores fællesskab og så videre, ikke? Så det er ikke bare gjort sådan for at optegne sådan en også dem problematik, men for ligesom at gøre opmærksom på, hey, vi skal være her alle sammen. Mm. Og det synes jeg faktisk, de slipper ret godt af sted med. 100%, ja. Og det, men det, der er det jeg altid morer mig mest med, det er altså de små detaljer, som de virkelig også er blevet endnu bedre til siden Blockhavn her i den her film. Ja, men det er tydeligt, at de også har arbejdet med deres tegnestil, og de arbejder mere sådan i dybden nu med forgrund og mellemgrund og baggrund. Og jeg glæder mig til at se den her film igen og igen, for jeg er sikker på, at altså, jeg synes, jeg sad og opdagede meget, der sådan skete i baggrunden, men jeg er sikker på, at når man ser den en gang til, så vil der være endnu flere verdener, der åbner sig, altså som ikke lige foregår sådan lige foran snuden på en, ikke? Præcis. Så altså virkelig sjov og sådan rammende. Satire. Vi så den sammen, og vi grinte højt mange gange. Altså. Ja, det gjorde vi. Så godt gået, hvis vi skal kaste nogle stjerner. Og dum og raffineret på én gang. Og det er eddermame svært og sjældent at ramme den. Men altså, jeg er på 5 stjerner. Jeg er dybt imponeret, og jeg ved, den kommer til at gå lige ind hos de unge, som i forvejen er vildt optaget af 100 problemer, der ligger inde på DRTV. Altså, så den, altså, hallo mand, fedt. Ja, og så må lige tilføje, at så er der jo danske stemmer af alt fra Jan Elhøj og Iben Jejle til Afshin Firouzi og så videre, og Bashir, Satiri. Altså, der er mange gode stemmer, interessante nye stemmer, der lægger arbejde eller stemmer til karaktererne her. Jeg er også med. Altså, også 5 stjerner? Ja, simpelthen også med på 5 stjerner. Det fortjener de så meget. Ja, men det gør de, og fra Blockhavn til den her, der har de virkelig oppet sig, de har fremmet nogle styrket. Ja, lyttet til mig. Ja, nej. men fremmet noget af det, som gør dem særlige, som de kan, og som jeg synes lige præcis gør dem specielle, og her i sådan i dansk filmsammenhæng, hvor de gør noget, som ingen andre gør. Ja. Og de kan noget, som ingen andre kan. Ja, altså. Præcis. Så det er en god griner med shababserne i Sharpholm.